Hej så alle sammen. I dag skal jeg spille Virals, og det kommer til at blive så sjovt med jer. Alle sammen, i dag skal vi vinde over ham her. Ikke det map. Seriøst. Jeg er altid i det map. Okay. Lad os skynde os med at vinde her. Lad os bruge denne. Det der. Kom her. Du kan ikke. Okay. Hvorfor? Kom her. Der. Yes! Og så vi skal have ham lige ud. Se om den her kan dræbe ham. Okay, måske kan den ikke. Jeg slukker den. Wow. Hvor er han nu? Okay, så bare det. Og så spiller jeg bare et skud. Wow. Okay. Det var ikke meningen. Wow. Jeg er godt nok dårlig. Det er ikke. 100 skade. Okay. Ikke dårligt. Mine hænder. Ligesom jeg får ønsket mine hænder. Ah! Det skadede mig. Okay, han er gået kun lidt skade. Nope! Jeg tror ikke på, at han kan vinde over mig. Kom her, hvor er du? Der. Der. Tilbage til dig. Sådan. Men selvfølgelig, da han bliver sur, og jeg brugt de der hænder sådan her. Okay. Men hvis I er i det her spil med mig, så I kan godt blive venner med mig, når I siger en 6-7. 6-7. Okay, måske skulle jeg ikke sådan sige det. Skyde. Jeg står stille, makker. Han har kun 3 liv, eller hvad er det? 10 liv. Eller hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Altså. Wow. Ja, min bazooka frem. Ja, der. Bim, bam. Våben med den der, som jeg... Ja, den der. Okay. Hvorfor har han så seje hænder? De rummer ikke. Jeg mener bare, lavet ud af træ. Okay, måske ikke lavet ud af træ. Det er sådan... Like and subscribe. Alle sammen, jeg skyder ham nu. Wow. Du er tilbage, makker. Skud. Men du er. Jeg kan dræbe dig med mine hænder. Jeg kan skud næsten. Det der nå. Yes! Man! Okay, så prøver den her igen. Jeg er ude på den der. Med det er så meget. Hvad så? Hvad er der? Skål! Bazooka time. Nu skal jeg dræbe ham her. Han er en... Jeg vil ikke sige det. Men... Yes. Okay. Easy, man. Lad os skyde ham med... Og med det. Jeg er på i benet. Okay, jeg slukker. Yes! Jeg fik lige 3 nøgler. Og jeg vandt! Jeg fik 3 nøgler af det. Tak fordi I så med alle sammen. Men glem nu ikke at like and subscribe til Milias channel.